Hej alle sammen, og velkommen til den her video. 1, 2, 3! Jeg er i hvert fald bare blevet mega vild med at lave sådan hjemmelavede smykker. Det er også sådan blevet okay populært, synes jeg, især med de her sådan ferskvandsperler. Jeg tror godt, at de fleste af jer kender dem. Jeg havde egentlig bare tænkt mig, at i dag, der ville vi så lave nogle forskellige smykker, måske en halskæde og nogle armbånd og sådan noget. Men inden vi går i gang med det, så skal jeg lige huske at sige, at hvis du gerne vil poppe op på skærmen, ligesom den her person, jeg har gjort, så skal du egentlig bare gå herned og trykke subscribe, og så ned i kommentaren skrive hashtag MSGuard, og så kan det være, at du kommer op på skærmen i min næste video. Men lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så her har vi sådan min kasse, hvor at jeg har mine forskellige ting. Så her har jeg sådan nogle her ja, jeg har sådan nogle her jeg kan overhovedet ikke huske, hvad de hedder, men jeg har i hvert fald sådan nogle. Så har jeg noget superlim, jeg har noget snor herover, der har jeg så alle mine perler, og jeg har sådan fået samlet okay mange sammen. Jeg tror godt, I kan se, jeg har sådan lidt et tema, eller sådan mange af mine er meget sådan lyse farver og sådan meget sådan beige, orange, lyserød-agtig. Hernede, der har jeg så noget sådan, det er sådan lidt til, hvis jeg sådan har lavet et armbånd, så er der nogle forskellige snore her, og jeg har nogle ringe og sådan lidt forskelligt. Så hernede i det her hjørne, der har jeg alle mine ferskvandsperler. Jeg har både sådan nogle her lidt mindre nogen, sådan nogle virkelig cutesy nogen, og så har jeg også sådan nogle lidt større nogen og nogle flade, og jeg har og sådan nogle mærkeligt formede, og bare sådan nogle lidt mere normale nogen. Og herover, det er sådan lidt mit rode hjørne, fordi at det er sådan dem, jeg skal have sorteret. Så ja, det var egentlig bare lige sådan en hurtig rundvisning på min sådan kreakasse-agtig. Og jeg tænker da, at nu skal vi da i gang med at få lavet nogle smykker. Så jeg tænker, skal vi ikke starte med at lave en halskæde, fordi det gad jeg altså virkelig godt. Det, man skal bruge, det er selvfølgelig en ferskvandsperle, og det her, det er sådan en lidt anderledes en end den anden, jeg har. Jeg ved ikke, om I kan se. Det her, det er lidt mere sådan en, den er sådan lidt random, sådan i forhold til den her, den er mere sådan perfekt på en måde. Men jeg har i hvert fald haft den her et stykke tid, og nu tænker jeg da, at nu skal jeg have den lavet om til en halskæde, så jeg bruger den her. Okay, så jeg har sådan nogle her, som jeg bruger. Man skal i hvert fald bruge de her tre, men jeg bruger også bare lige den her. Hvad de hedder og sådan noget, det er jeg så virkelig god til. Den der, den hedder en fladtang. Og det er det, jeg ved. Sorry, venner, men jeg er virkelig ikke særlig god til sådan noget her. Og så skal man egentlig bare bruge sådan en her. Igen, sorry, jeg aner ikke, hvad det her hedder. Det her, det er bare en video, hvor jeg laver det. Det er ikke så meget en video sådan her skal du gøre, fordi bruger jeg også sådan nogle her. Man skal ikke bruge dem her, men dem bruger jeg også. Og så til sidst, så skal man selvfølgelig bruge en kæde. Så lad os komme i gang med at prøve at lave den her halskæde. Det, man skal starte med, det er at tage sådan en her. Hvis I nu kommer ind i en forretning, og I ser den, så ser den altså bare sådan her. Det er bare sådan en pind med en lille sådan dut for enden. Og det, vi så skal nu, det er, at vi skal have lavet et øje. Det ved jeg, at det hedder. Det, man laver nu, det kalder man et øje. Hvorfor, det aner jeg ikke. Okay, så nu er det så, at man skal til at bruge de her. Man skal starte med sin fladtang, som er denne her lille krop af at. Man bukker den til siden. Okay, og så tager man den. Og så... Ej, det mener du bare ikke. Okay, så det, man så gør nu, det er, at man så tager en anden fladtang eller et eller andet, den sætter man så ud på dutten, og så tager man bare den anden, og så drejer man den. Det er lidt svært at forklare. Og så tager jeg egentlig bare den her ende, og så maser jeg den lige ind. Normalt så, fordi jeg har lavet den så stor, så behøver jeg ikke, men normalt så bruger man den her til at klippe det af, hvis at nu den er for lang. Så nu ser den sådan her ud. Jeg har fået lavet sådan et øje, hedder det. Så jeg har egentlig bare puttet den der igennem, og så lavet en cirkel og drejet det rundt. Det er virkelig svært at forklare, men jeg håber måske, I fik noget ud af det her. Jeg ved det virkelig ikke. Så normalt så laver jeg en meget lille sådan cirkel, så derfor plejer jeg at tage sådan en her i, så man kan få den i en halskæde. Men jeg tror faktisk, at det her hul, det er så stort, at jeg bare kan putte den i en halskæde. Jeg synes faktisk, at den er virkelig, virkelig cute, så nu har vi fået lavet en halskæde. Super nemt.
jeg er nok ikke lige den bedste til at vise, hvordan man gør, fordi at jeg er stadig ikke ligefrem den bedste. Jeg kun lavet de her små tingester sådan 5 gange, tror jeg, så jeg skal nok lige øve mig lidt mere på det. Men jeg synes faktisk, at den er blevet mega, mega cute. Så det var vores første ting, det var en halskæde, og nu tænker jeg da, at vi skal få lavet et armbånd. Vi skal i hvert fald bruge noget snor, og det har jeg lige her. Jeg bruger bare sådan noget her for søsterne Græne. Så skal jeg også bruge noget superlim til, når jeg har bundet en knude, så putter jeg lige noget af det her på, fordi ellers så går det op. Vi tager bare alle dem her, for jeg ved ikke, hvad for nogen jeg skal bruge. Og så har jeg valgt at tage dem her med. At jeg vil prøve bare at tage lidt af hver, og så blande dem ned i den her skål, og så bare tage en random, så det bliver sådan totalt random, alle mulige forskellige. Jeg ved ikke, om det bliver pænt, men det tror jeg, vi prøver. Så jeg tager bare sådan lidt af hver perle, og så putter jeg den bare ned i den her skål. Så nu skal vi så til at have lavet lige først selve armbåndet, inden vi selvfølgelig går i gang. Så jeg har bare den her gennemsigtige stretchy snor, og så tager den bare lige sådan rundt om håndledet for lige at se. Og så gør jeg den altid lige lidt ekstra stor, bare for en sikkerheds skyld, fordi vi jo også skal binde knude. Nu binder jeg egentlig bare knude her i enden, og jeg binder nok 3 knuder sådan oven i hinanden-agtigt, sådan så at jeg er sikker på, at det holder. Nu har jeg fået lavet min lille knude, og nu tager jeg så lige lidt superlim, og så putter jeg så lige lidt på oven på knuden, for at være sikker på, at knuden ikke går op, fordi jeg har prøvet rigtig mange gange, hvor knuden går op, og så er det jo helt bare ud over det hele. Vi speeder lidt op, og så ses vi altså, når jeg skal have mine ferskvandsperler på. Nej, mor er nede på gulvet. Goodbye, my friend. I'm never gonna see you again. Så jeg har bare lige sat sådan 2 sølvperler på, sådan inden og efter. Jeg synes faktisk, det er blevet ret cute. Så nu går jeg så bare videre med at sætte de her random perler på igen. Så jeg vil bare lige hurtigt sige, inden at jeg laver mit armbånd færdig, at hvis at I nu ikke følger mig på Instagram, så hallo, hvad laver I? Gå da lige ind og følg min Instagram. Jeg hedder egentlig bare Emily Larsen. Det kommer til at stå her på skærmen. Jeg tror, det er det, jeg hedder. Ellers ved jeg ikke lige, hvad det er, jeg hedder. Men så nu har jeg fået lavet den størrelse, jeg gerne vil have. Så nu skal jeg faktisk bare have bundet en knude. Nu har jeg fået bundet knude, og nu skal vi til det allersidste. Og det er altså bare lige, at jeg igen lige putter lidt superlim på 10 sekunders lim, hvad end man kalder det. Au, nu sidder den fast på min finger. Bare lige for at være sikker på, at den ikke går op, fordi det har både mig og min lille søster prøvet mange gange. Så det vil selvfølgelig være nederen, hvis det skete. Så nu skal det bare lige hurtigt tørre, og så kan jeg lige rydde det her op imens. Voila! Så har vi fået lavet et armbånd. Jeg synes faktisk, at det er blevet mega nice. Jeg tror faktisk, det er et af mit yndlingsarmbånd, jeg faktisk har lavet. Så lad os lige prøve at putte det på. Cute eller hvad? Det er seriøst så mega nuttet, det her. Jeg er seriøst vild med det. Jeg tror, det er et af mit yndlingsarmbånd, jeg faktisk har lavet. Jeg synes, det er virkelig nice. Især fordi, at jeg bare har puttet alle mulige random på. Og så selvfølgelig en ferskvandsperle, fordi det var jo det, der var meningen med den her video. Det var, at jeg lavede smykker med ferskvandsperler. Og jeg synes i hvert fald, at det er blevet mega, mega cute. Jeg synes i hvert fald, at det var mega, mega sjovt. I må da meget gerne skrive ned i kommentaren, om jeg skal lave noget andet eller sådan noget her. Eller hvis I nu har en anden videoidé. Det kan både være slim, og det kan selvfølgelig være noget andet. Så ja, det var egentlig bare for den her video. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk selvfølgelig at gå herned og trykke subscribe. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!